Velkommen til min kanal. I dag skal vi se lidt på, hvordan vi tilbereder hornfisk på en nem måde. Jeg var så heldig at fange hornfisk på sidste tur, og nu skal det selvfølgelig tilberedes, så vi kan nyde dem herhjemme. Og det første, man skal gøre, når man kommer hjem med sin fisk, og det skal man egentlig gøre, lige snart man kommer hjem, så er det med at få dem renset. Så det her, det er straks efter, jeg er kommet hjem fra turen, det her sker. Det første, der sker, det er, at vi skærer hovedet af fisken. Og det er bare lige op på spækbrættet her, og så lige få hovedet af. Det næste, man gør, det er, at man skal lige have den spredt op, og det er altså langt det nemmeste at starte henne ved gattet og skære fremad, og ikke som min kone gør her, men i stedet for her, skære fremad, åbne den på bugen, og så få indvolden ud. Ved hornfisken skal man lige regne med, at den er. Det er jo en lang fisk, så man skal altså helt ned til gattet og starte, som sidder langt nede på fisken, for at få alle indvoldene ud. Så når man ikke giver det helt ned første gang, så må man lige skære ned til gattet her, og så sørge for at få indvoldene ud og få skyllet fisken godt. Og nu fisken er blevet renset og klar, jamen så skærer vi den egentlig bare ud i mindre stykker med skind og det hele på. Der kan blive sådan en 4-5 stykker af en enkelt hornfisk. Næste skridt i processen, det er at få fisken saltet godt. Og her skal man selvfølgelig huske at salte på begge sider. Det gør altså, at fisken den kan stege rigtig, rigtig sprød. Og imens det lige bliver saltet her, så har man selvfølgelig sat en pande over med forholdsvis høj varme, så den er klar til at lægge stykkerne over på. Så er det ellers bare på med stykkerne her, og lad dem stege i en 5, måske 10 minutter på hver side, uden at vende dem mere end den ene gang. Det er altså ret vigtigt, at man ikke begynder at vende dem flere gange. Så lad dem stege og have tålmodighed, så bliver de rigtig, rigtig sprøde. Det skal jo lige siges, at den her måde at lave dem på, det er jo ikke en benfri version. Mange danskere foretrækker jo fisk benfri, men det er jo altså ikke altid muligt. Men det bliver altså lækker sprødt, og det er let at pille af benene her. Så det er ikke det store problem overhovedet. Når de skal vendes, så kan man med fordel lige skubbe dem fri. Fordi i og med, at vi har stegt dem så sprødt, så kan de altså godt hænge en lille smule fast. Og derfor så kan man med fordel lige løsne dem, inden man vender dem. Når man så har vendt dem, jamen så skal de jo tilsvarende lige stege en 5, maks 10 minutter på den anden side, for at blive lige så gyldne og sprøde på den anden side. Jeg håber lidt, at videoen her kan vise, hvor let det faktisk er at gå til og tilberede sin fisk, så mere eller flere måske får lyst til og tilberede deres fisk, når de kommer hjem fra fisketur. Og her kan I jo se det færdige resultat. Prøv lige at se, hvor lækkert sprødt det ser ud. Og sådan en ret her, den går jo med rigtig mange ting. Det er fint med kartofler til. Det er fint med ris. Pasta kan vel også gå. Og det smager super, super lækkert. Jeg håber, at I nød den her lille video. Og jeg håber, I vil abonnere på min kanal. Og følge med her på de næste videoer, der kommer. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. På gensyn.